Hallo, er der nogen af jer, der kan komme på Facebook? Nej? Er der nogen af jer, der kan komme på Facebook? Er der slet ikke nogen, der kan komme på Facebook? Tjekker ind på studenterhuset med Laura Vav og Pia Jeppesen. Fuck, hvor nederen en skidsdreng springer midt i revyen. Jeg hører Rasmus Sebak på Spotify. Jeg, Søren Kjeldsen, synes godt om susk gratis netdating. Er PT uden mobil, man kan kontaktes her. Eller her. Eller her. Synes ikke godt om. Anmoder om venskab med Søren Kjeldsen. Godkender venanmodning. Jeg viser jer mit fotoalbum fra Kreta 09. Er nu i forhold med Søren Kjeldsen. Nej. Anmoder om at spille Farmville med dig. Hvad er Farmville 2? Er jeg den eneste, der har tænkt over, at Claus Berntsen ligner Pedersen fra Pedersen og Findus? Tak. Eller hvor meget Dion Sommer tak. Ligner Benedikte Madsen? Tak. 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 Anmoder om venskab med dig. Tak. Anmoder om venskab med dig. Tak. Anmoder om venskab med dig. Hallo, hvad sker der for at høre en genbruge sine anekdoter år efter år? Jeg har lige bagt jer den største kage. Hvis der er nogen, der har lyst til at komme og spise kage i aften, så giver jeg. Det betyder ikke, at I behøver at give igen en anden gang. Det er bare sådan, at hallo, Tini, stille! Hallo, Tini, stille! Tak. Tak. Ja, det gælder også de to frikke drenge derovre. Hallo, du kan sgu da ikke bare komme og kontakte os på den her måde. Det her, det er en lukket gruppe. Tak. Ja, ja, okay, men jeg har lige snakket med teknikvagten, og Facebook skulle gerne op og køre igen om. Jeg får ikke dametøj, når der ikke er nogen, der kigger. Jeg har hemorrider, der er lige så store som hønse. Face rape! Sometimes you want